Ja, vi laver så ikke meget for sjov herhen, hvor vi plejer at gøre, fordi vi kommer hjem til mig til at lave det. Så nu venter vi bare på, at hendes far, plejefar, skal komme og hente hende, så vi kan komme hjem og lave det. Ja, og så må vi tage den derfra. Ja, og faktisk fordi vi skal hjem til mig til er det fordi, at hun lige har haft fødselsdag, og så fejrer hun fødselsdag. Eller jeg fejrer fødselsdag for hende, når hun holder den. Ja, jeg holder den, når hun og Isolde, hun fejrer den for mig. Sammen med min plejefar. Du er 15 år. Okay, det er fedt nok at blive 5 år, men så bliver jeg 1 år eller godt. Og vi har besøg af dagens gæst, som hedder David. Hvis du har nogle spørgsmål, så bare spørg. Kan du ikke lige skrive det? Okay, så det er talkshow det her, eller hvad? Ja, altså vi er live nu, så jo, du skal bare snakke, sig noget. Sig noget. Okay, vi skal have en kendingsmelodi, den ikke? Nej, ikke en kendingsmelodi. Ja, og der er lidt tekniske problemer. Ja, vores gæst har lige. Nå, men hvis I har et spørgsmål, så kan I bare skrive ind til os. I kender websiden, som vi har reklameret med, inden det begyndte. Og vores gæst David siger, at han er god til bedst. Og så er kendingsmelodi. Og nu vil vi prøve noget rigtig sjovt. Se, hvad vi kan. Afled næste manøvre, indtil I finder et spørgsmål. Okay, vi står bare og stener her. Okay, ligesom vi har en dag, så har vi også en steneren dag. Ej, ved du ikke, hvad dag det er i dag? Hallo! Der! Det er fredag! Vi er glade madfrier. Ej, ikke Justin Bieber. Må jeg lige spørge noget? Nu er det os, der spørger. Ja, så skal vi lige kysse næse mig. Kan du godt lide Justin Bieber? Kan du godt lide Justin Bieber? Ja. Pretty much hate him. Asshole. Ba, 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 ba. Og som sagt, så kan I gå ind på www.skyside.dk/mafoshow20 og herinde kan I skrive til os. Vores forside. Det er vores forside. Så ved I, hvordan hun ser ud. Men faktisk, så vi fik faktisk et spørgsmål, eller et brev her fra seerne inde på vores Facebook-side, hvor der var en, som hedder Laura fra Amager, som spurgte, om vi kunne lave sølvsko ud af tape. Kun ud af tape. Og det vil sige, at vi må ikke bruge andet end tape. Ja, det vil sige, altså en sølvsko ud af ren tape. Man får da renset sin sko. Man får renset sine tæer. Nå ja, undskyld tæer, ja. Men ja, og så, men vi har desværre ikke lige noget tape med i dag, så vi viser det i næste program. Men vi lover jer, når så snart den kommer, så lægger vi den ud på vores hjemmeside. Og så skal vi nok reklamere for det. Og så får I et link ud til YouTube, hvor det er. Jo, jeg har tænkt på noget. Du ved godt, altså, jeg tænkte på noget. Du ved godt, en bussemand. Ja.
Det var, altså... Det har jo ikke noget med en bus at gøre. Nej, og... Jamen, altså, en bus... Der kunne ikke være en bus op i en næse, altså. Nå, nu forstår jeg det. Hvorfor hedder det egentlig en bussemand? Altså, nu skal I se og svare på noget. Hvorfor hedder det en bussemand, når, altså, det... Når det ikke har noget med en bus at gøre. Ja, altså, der kan jo ikke sætte en bus op i næsen på en, altså, det er sådan lidt... Nå, det er jo nok derfor, alle de der busser, det er der. Sådan der, så er der en bus. Man kan lige så godt bare have sagt togmand. Det er jo lige så godt at være en togmand. Se, togmand! Ja, hun spiser togmænd. Hun spiser toast. Ja, men altså, så kunne det jo lige så godt have heddet det er jo noget med næse at gøre, så kunne det lige så godt bare have heddet en næsemand i stedet for. Eller nose man. Ja, eller en Nasty man. nasty. Og så siger den altså, hun har en nasty man. Forstod du den? Ja. Nasty man. Nasty. Vi vil være et godt eksempel på, hvor sunde vi kan være. Og derfor har vi lavet en kostplan. Cosplay. Hvor er den kostplan henne? Har du den? Ja, for du ser, spis 5 frikadeller hver dag. Spis 10 kilo smør hver dag. Fordi det er godt for hjernen. Smør, og hvis det er, at du ikke rigtig kan få det der sådan fede smør ind, så skal du bare smelte det på panden. Eller inde i mikroovnen. Ja, netop. Og så hælder du det sådan ned, og så i en kop. Og så hvis det stadigvæk er for varmt, så hælder du sådan lidt mælk i, og så tager lidt sådan, dressing ting på. Ja, sådan noget hvidløgsdressing. Så det får lidt smag, og du kan også putte sådan lidt brødkrummer i, sådan, som er ristet, fordi så giver det en god kulør. Ja, og det giver en rigtig god konsistens, fordi så knaser det, og det smager lidt af hvidløg, så du kan ikke smage den der smør der. Yes. Lidt, kun lidt. Så drikker vi den, og det tager måske 1 til 2 timer, og bagefter kan man være vildt sulten. Så man går bare ind på McDonald's og finder alt det ædelse, man kan få. Men i hvert fald, så bestiller du en stor Big Mac, og en hel masse sodavand. Vores gæst larmer lige lidt i baggrunden. Fik du hentet det? Det smager godt. Nu drikker hun det der margarine der, som mixer Prøv at se, det ser det faktisk. pænt Det ser ud. Det kan godt være, det ser lidt klamt ud, men det smager faktisk helt fantastisk. Ja, sådan helt, det smører altså. Jeg har også taget en kop med til dig, hvis der. Nej, så jeg er ikke tørstig. Ej, jeg synes altså virkelig, du skal prøve det. Prøv det. Ej, prøv lige at se den der æderkop derovre. Hvad? Den der æderkop. Ikke noget. Måske kommer den. Tag den. Au! Hvor er den hen? Jeg kan ikke se nogen æderkop. Jeg kan ikke se nogen æderkop. Ned over hjørnet. Hvor skal jeg gøre den? Jamen, der er jo ikke nogen æderkop. Hallo, er der nogen æderkop? Der er jo ikke nogen æderkop. Jeg tror, den er væk nu. Hun hoppede på den. Altså. Jeg hældte det bare ud af vinduet. Eller ned i skraldespanden, men jeg regner ikke med, at hun ser i det. Men i så fald, i det tilfælde... hej! Hej. Det var godt. Det skal godt nok skyldes ned med vand. Hanna. Ja, det krasser vildt meget i halsen, altså. Hvad har du lavet? Hvad? Hvad er det, der ligger i skraldespanden? Det er dit papir. Jamen, mit papir. Har du hældt det derned? Hvad? Mig? Ja. Nej, jeg brækkede mig. Helt seriøst. Det brækte der dernede. Altså. Det stinker. Hold op. Hvor er du klam. Så tager du bare æder det, eller hvad? Ej, jeg tror faktisk, det er bræk. Ja, det er bræk. Ej, jeg bliver lige nødt til at smutte igen. Øjeblik.